Her laver du dine indstillinger om i din iPad. Klik her på Safari for at ændre indstillingerne for din browser. Lav følgende indstillinger. 1. Accepter cookies sættes til altid. 2. Blokér ekstra vinduer slås fra. Hvis du vil hente video eller billeder ud af din iPad, og du ikke har Dropbox på den, kan du gøre således. 1. Sæt din iPad til en computer. 2. Åbn den mappe for at hente billeder og video. 3. Inde i mappen åbnes billedmappen. Google Apps for edukation via ugentlig login, også kaldet Google Drev på SkoleEntré. 1. Åbn fanen Google Apps. 2. Tryk tilad, hvis denne advarsel kommer op. 3. Her kan du se din personlige Google Apps konto. 4. Tryk på Gmail for at se, om nogen har delt nye dokumenter med dig. Eller 5. Tryk på Google Drive for at komme direkte ind i oversigten over dine dokumenter. 6. Klik på skrivebord for at få vist dit drev, som du kender det fra en computer. 7. Her ses dit drev i en simpel visning. 8. Her kan du se oversigten over alle dine mapper på dit drev.